så vil jeg gerne på skolens vegne byde velkommen til, tror jeg, ca. 300 elever, til 24 virksomheder, og til Anker Bøje, som jeg om et øjeblik skal give ord til. Jeg hedder Bo Ravn, og jeg er leder af HG-afdelingen. Til virksomhederne vil jeg specielt sige rigtig mange tak, fordi I rykker en dag eller en halv dag ud af jeres travle kalender. Vi har rigtig meget brug for at få skabt det her netværk og de her samtaler mellem vores elever og jer. Og så vil jeg advare virksomhederne at sige, at fremover vil vi udnytte jer hæmningsløst. Fordi vi vil rigtig gerne dialog med jer, og vi vil, at vores elever fremover bliver så dygtige de kan. Og så dygtige de kan betyder blandt andet, at de skal vide noget mere om, hvad I ønsker, at de skal kunne. Så det vil vi rigtig gerne dialog med jer om. Vi vil rigtig gerne have vores lærere til at komme i praktik hos jer også. Men lad os tage den snak på et senere tidspunkt. Nu er det bare velkommen til en karrieredag, som vi kalder Mød din fremtid. En dag, som skal handle om, at vi får skabt nogle kontakter mellem vores elever og virksomheder. Og så vil jeg give ord til Anker Bøje, som vil stå for sådan mere officielle ord. Værsgo, Anker.